På mål, der har vi nok verdens bedste keeper, Neuer. Han er fucking syg. Og her har vi Hummels. Er god til at komme i vejen. Og her har vi verdens største næreprins. Philippe Santana. Prøv at se, hvor er han bare cute. Han er ikke bare en fucking nære. Og her har vi Piss Shake. Han er fucking dårlig. Her der har vi... Nej, det har vi ikke. Nej. Vi har ham der. Hvor land i tots. Han er fucking grim. Der har vi Schweinsteiger. Verdens grimmeste center defensive midt. Fuck ham. Og går vi ned på venstre bakken. Fuck det, han har lige rødt kort. Det er lige fedt. Og der har vi Casemiro Royce. Offensiv midt, der har vi en grim nære, der hedder Götze. Prøv at se, hvor han er, hvor han bare grim. Prøv at se ham. Og her har vi en endnu grimmere nære, der hedder Aubameyang. Prøv lige at se, hvor grim han er. Og her der har vi ekstra grimme basse. Ham kalder jeg Huller Buller. Fuck that team.